Jeg er en del gange igennem de sidste år blevet opfordret til at ansætte medarbejdere eller til at skrive en bog, som ville gøre det muligt at videregive de erfaringer, jeg har med digitalisering og forandringer. Og det er jeg selvfølgelig utrolig stolt over at være blevet foreslået. Men jeg kommer hverken til at skrive en bog eller til at ansætte medarbejdere. Men jeg vil selvfølgelig utrolig gerne videregive de erfaringer, jeg har. Og det kommer primært til at ske igennem videoer som den her, og der ligger parallelt med den et dokument, som indeholder det samme, men så med figurerne og med tekst til figurerne, som I kommer til at se på plancherne. Jeg gennemgår i den video her. Jeg har tidligere lavet videoer af forskellige karakterer, og det er alle sammen at finde på min hjemmeside. Materialet her, det er til den, der har forstået, at en digitaliseringsrejse, det er mere end lige det end at anskaffe nyt IT. Men som også måske er i tvivl om, hvad er det mere så? Og for at starte ved en digitaliseringsrejse, jamen for mig er det samme som et projekt eller en portefølje. De indeholder alle tre ting. Nogle delprojekter, hvis formål er at optimere en virksomhed i samlet enhed. Og fremadrettet vil jeg bruge en fælles betegnelse for de tre ting, jeg kalder det D-rejser. Helt generelt er forventningsafstemningen omkring roller og ansvarsfordeling alt for dårlig i digitaliseringsrejser eller D-rejser. Og evnen til at afstemme det mellem kunden og IT-leverandøren, det forlader utrolig meget til forbedring. Så det vil jeg også prøve at arbejde med i videoen her. IT-leverandøren er helt generelt ikke så gode til at forklare, hvad er det kunden ikke får. Alternativt kan man jo så beskylde kunden for ikke at være god til at forstå det samme. Men det har jeg så forsøgt at præcisere inde i videoen her. Mine observationer, det kommer jo fra 40 år med IT-projekter og forandringsprojekter og digitaliseringsrejser, og jeg har arbejdet sammen med mere end 50 forskellige IT-leverandører og i mere end 500 forskellige digitaliseringsrejser. Jeg håber helt generelt, at seeren af den her video bliver klar til at vurdere, om ens egen organisation er klar til en digitaliseringsrejse, til at vurdere, om der er nogle kompetencer, man mangler at få bragt på plads. Og jeg vil faktisk forsøge at gøre det rimelig præcis, hvad det er for nogle kompetencer, der skal bringes på plads. Jeg vil også sige, at hvis der er noget, man er i tvivl om, så vil det nok være utrolig fornuftigt at bringe noget hjælp ind udefra til at hjælpe en med at få overblikket. Og sidst men ikke mindst, så vil jeg ret præcis forklare, hvad er det, man ikke får leveret fra en IT-leverandør. Det her, det er jo et ambitiøst mål, og hvis det lykkes, det her, så vil det jo generelt kunne komme til at videreudvikle samarbejdsmodellen i IT-projekter fremadrettet. Men det lader også lidt forbedring tilbage, så det ville jo være rart, hvis man kunne nå så langt. Jeg havde faktisk en ambition om, at det her det skulle være et dokument på 5 sider, men jeg var nødsaget til at skulle have alt det væsentlige med, så derfor ender jeg rent faktisk med et 20-siders dokument, som nu er lavet om til den her video, som jeg også kommer til at se. Det jeg har medtaget i dokumentet, det er alt det, som jeg mener, der er væsentligt for en digitaliseringsrejse. Alt det, som jeg mener virksomheder generelt undervurderer. Og alt det, som virksomhederne tror, de får leveret, men som IT-leverandøren ofte ikke leverer. I forbindelse med anskaffelser af digitaliseringsrejser har jeg hørt rigtig mange forskellige udtryk over tid. Og det kunne være, at vi skal bare have nyt ERP, eller vi skal bare have ren standard, fordi der er nok andre, der har tænkt nye best practice processer. Det kunne også være, at det er jo IT-leverandører, der er de kloge på det her, så det ved de lige præcis, hvordan man skal gøre. Eller vi skal have en hurtig implementering, eller vi skal have en billig implementering. Men jeg har utrolig sjældent hørt nogen, der har sagt sådan der, og så gennemført forløbet efterfølgende. Og så udtrykt, at det gik som man havde forventet, og at det var en god oplevelse at gøre det ud fra den devise. Og lad nu være med at tro, at jeres virksomhed er mere simplere end andre, eller at I er klogere end andre. Og I skal bare lige, fordi sådan er det utrolig sjældent.
Er I klar til en digitaliseringsrejse, og har virksomheden de nødvendige kompetencer til stede for at få succes i den der digitaliseringsrejse? Det vil de fleste jo nok sige, når de starter, at det er de, men så kan man jo diskutere med sig selv, hvorfor fejler så utrolig mange virksomheder i det? Jamen, som virksomhedens ledelse skal man faktisk starte med at acceptere, at de her balkontaler, som jeg illustrerer navn for, de holder simpelthen ikke vand. Altså, når du har defineret omfanget af en opgave, så kan man ikke diskutere, hvordan man kan gøre det billigere. Det kan man kun gøre billigere ved at gøre opgaven mindre, og ikke anderledes. Og det der med at implementere hurtigere, jamen det kan heller ikke lade sig gøre. Altså en opgave har et indhold, og hvis den skal nå sit resultat, jamen så skal man jo gøre det, der er nødvendigt. Så det er man jo nødt til at acceptere, og man skal acceptere, som det fremgår af figuren til højre her, hvis man vil have den nødvendige viden frem, jamen så er man simpelthen nødt til at bringe nøglemedarbejdere i spil, og det er dem, der gør absolut mest ondt og undvære for driften. Men det er dem, der ved, hvad der foregår. Og så skal man lade være med at tro, som sagt, de her balkontaler, de kan ikke bruges til noget som helst. Accepten af de her 3 ting, så er I godt i gang. Men man skal også forstå, at når man nu er færdig med en digitaliseringsrejse, eller i hvert fald at lave bunden af den, fordi man er dybest set aldrig færdig. Du har mulighed for at fortsætte med at lave kontinuerlige forbedringer af din virksomhed ved hjælp af løsninger og moduler til evig tid. Så det er kun starten. Digitaliseringsrejsen er kun starten, og for at få bragt bunden på plads. Men som ledelse er det også vigtigt at lige prøve at tænke over, hvis jeg gerne vil ind i den her kontinuerlige forbedringssituation, hvordan vil jeg gerne have, at det foregår? Hvad er det for en kulturforandring, jeg gerne vil have i min virksomhed? Som nogle spørgsmål, jeg modtager forholdsvis til, det er, jamen er min model den eneste? Nej, det er den selvfølgelig ikke. Der findes rigtig mange modeller, som er nøjagtigt lige så gode som min model. Jeg kender bare min model, og det der er vigtigt at sige, det er jo ikke modellen som sådan, der gør forskellen, det er indholdet i modellen. Kan jeg vurdere og forudse alt? Nej, det kan jeg ikke, men jeg har 40 års erfaring, så jeg kan nok forudse lidt mere end de fleste. Og træffer jeg altid de rigtige beslutninger, og så må jeg sige nej igen. Det gør jeg ikke. Nogle gange forsøger jeg også at spare ressourcer og udstrækning i et projekt, og så får jeg truffet en forkert beslutning. Men så lærer jeg forhåbentlig af det. Jeg vil på den her planche forsøge at forklare det rejses natur og kompleksitet. Det vil jeg gøre ved hjælp af projekttrianglen, som I ser til højre på sliden her. Den her figur, den kan jo bruges som projekter, om digitaliseringsrejser, om porteføljer, ja om alt. Det simple ved figuren, det er jo, at der er 3 hovedområder. Der er omfang, der er ressourcer, der er timebox, og de 3 ting, de hænger ubindeligt sammen. Der er selvfølgelig en 4. dimension, som der fremgår inde i boksen. Det er, at for at løse omfanget, kan man jo udføre sine aktiviteter med forskellig kvalitet. Det vil jeg nok advare kraftigt imod, men det borttager jo ikke, at det er en mulighed. Den her figur, den kommer I til at bruge rigtig mange gange i et projektforløb. I kommer i hvert fald til at bruge grundstrukturen i den. Fordi det simple ved trianglen, det er jo, at når man først har defineret omfanget, så kan du faktisk sige, hvor stor en mængde ressourcer du skal bruge for at løse det omfang, og hvad er en realistisk udstrækning af den her. Omvendt kan du så også sige, hvis du har færre ressourcer end det omfanget lige kræver, jamen så kan du jo selvfølgelig sende det tilbage og så sige, jamen enten bliver jeg så nødt til at udvide timeboxen for at få den nødvendige ressourcemængde tilgængelig. Alternativt så må jeg jo reducere omfanget. Omfanget skal du altid bruge, så lad være med at tro, at man kan springe over det. Det er selvfølgelig op til virksomhedens ledelse at bestemme, hvornår man mener, at det omfang skal være til stede, og hvem der kan lave eller præcisere det omfang. Som tidligere nævnt, så er nøglemedarbejderne ret væsentlige inde i det her. Og jeg mener som udgangspunkt, at man skal have omfanget
så tidligt som muligt i forløbet. Og det er selvfølgelig for at kunne få et retvisende estimat for at løse omfanget fra de leverandører, der nu er involveret i det. Men det er også for at få lavet en projektplan, som kan indeholde præcis hvilke aktiviteter, der skal bruges for at løse opgaven. Som nævnt, så skal omfanget altid defineres i et projekt tilstrækkeligt. Og det er som sagt ledelsen, der bestemmer, hvornår det skal være. Jeg kan sige så meget, at digitaliseringsrejser med store gevinster, det er lige med store forandringer. De bliver mere komplicerede end digitaliseringsrejser med små gevinster. Det er også vigtigt at sige, at der kan godt være elementer i en digitaliseringsrejse, som er tvungen og slet ikke giver gevinster. Men det vanskelige i det her, det er, at det omfang, det er altid tredimensionelt. Og de 3 dimensioner, det er teknologi, proces og organisation. De her tilsammen, de udgør kompleksiteten i en digitaliseringsrejse. Og det er absolut nødvendigt for at kan køre en digitaliseringsrejse, at man har den tredimensionelle kompleksitet. Nu laver jeg nogle forskellige typer projekter, og det illustrerer jo med al mulig tydelighed, at kompleksiteten den er jo forskellig fra digitaliseringsrejse til digitaliseringsrejse. Og det man skal være meget bevidst om, det er, at IT-leverandøren, de ser altid et projekt ud fra den teknologiske dimension. Og det vil også sige, at de 2 andre dimensioner, den organisatoriske og den procesmæssige, det er de ikke specielt gode til. Så det vil sige, at virksomhedens ledelse er nødsaget til enten selv eller have nogen til at hjælpe sig med at sikre, at omfanget i de 2 andre dimensioner, de er præciseret. En digitaliseringsrejse, den indeholder de 5 hovedfaser, som ses helt til venstre i figuren her. Inden den overgår til det, jeg kalder kontinuerlige forbedringer. Og det er jo vigtigt, at en ledelse de forstår grundlæggende, hvad er den basale projektledelse, der er behov for inde i det her, og hvad er den basale IT-kompetence, der er behov for at gennemføre jeres digitaliseringsrejse. Jeg har til højre for hver hovedfase illustreret de 5 største udfordringer, jeg oplever per hovedfase, hvilket er relevant for din virksomheds digitaliseringsrejse. Og hvad omfanget er af de her udfordringer i jeres digitaliseringsrejse, det afhænger af en mængde ting. Men det er jo derfor vigtigt, at ledelsen de forstår samtlige 25. For det, der også er vigtigt at sige i den forbindelse, det er, at de her 25 udfordringer, de er typisk ikke håndteret af en IT-leverandør. I bedste fald er de kun marginalt håndteret. Der var nu nogle af udfordringerne, der fik en brun ramme, og årsagen til, at de gjorde det, det er fordi, det er udfordringer, der er relevante for alle digitaliseringsrejsers type. Dem, som ikke har en brun ramme, det er så udfordringer, der typisk er relevante for større og mere komplicerede digitaliseringsrejser. Så ledelsen har jo behov for at kunne se ind i, om de tror på, at en projektplan håndterer de udfordringer, eftersom det er en intern opgave at styre og kontrollere dem. Fordi det, der er vigtigt at sige, at som minimum vil konsekvensen være af de her udfordringer, hvis de indtræffer, at Go Live skubbes, og der kræves yderligere ressourcer i projektet, både i form af mandetimer, men også penge med 100% sikkerhed. En yderligere uddybning af de her udfordringer kan findes i dokumentet, som er basis for den her video. Og her kan man se lidt mere om udfordringerne, hvad er konsekvensen af, hvis udfordringen indtræffer, og hvad er årsagen til, at udfordringen typisk opstår. Det jeg typisk gør i projektet, det er selvfølgelig, der hjælper jeg med, når jeg indgår i typisk scoping-fasen, så hjælper jeg med at styre de første 10 udfordringer på plads, men også laver et godt fundament for flere af dem, som ligger efterfølgende. Og i en del større projekter bliver jeg tit og ofte involveret som sparringspartner for projektleder og ledelse, for at minimere effekten af de sidste 15.
Hvis for mange udfordringer fra foregående slide indtræffer, og på samme tidspunkt, så er der jo en markant risiko for, at det i rejsen den fejler. Og det, der minimum kommer til at ske, det er, at rejsen bliver meget kaotisk, den bliver en dårlig oplevelse for deltagere, og at virksomheden opnår ikke de forretningsmæssige mål, de gerne vil nå. Og det er lige så sikkert, at såvel Timebox som estimat for digitaliseringsrejsen kommer til at udvise sig, og desværre ofte markant. Men hvad værre er, hvis flere af de her udfordringer optræder på samme tidspunkt, det er, at man simpelthen i et forsøg på at redde digitaliseringsrejsen slider nøglemedarbejderne op. Og måske til slut ender med at stoppe digitaliseringsrejsen uden at nå målene. Så det vil jo være trist. En kompleks digitaliseringsrejse har jeg forsøgt at illustrere på figuren her. Og der er det jo vigtigt at sige, at den bliver jo stor i den organisatoriske og den procesmæssige dimension. Og som jeg tidligere har udtrykt det, de aktiviteter, der ligger i de to dimensioner i projektplanen, der skal understøtte de her to dimensioner, der har man tit og ofte meget marginal hjælp fra IT-leverandøren. Og de 25 udfordringer, de ligger typisk over i de to dimensioner. Og jeg kan sige så meget, at det får man ingen hjælp til, og for større digitaliseringsrejser, så er det mere end 65% af projektaktiviteterne, der ligger på den højre side af den blå streg, der lige kom her. Og ved mindre, der er det cirka 40%. Og ved mindre, der drejer det sig jo primært om hele scoping-delen og de indledende faser af digitaliseringsrejsen. Så hvis ikke virksomhedens ledelse forstår som sagt projektledelse, IT-kompetence, der er nødvendig, og de 25 udfordringer, jamen så risikerer man jo med ret stor sandsynlighed, at en del udfordringer de opstår. Jeg er faktisk overbevist om, at de fleste IT-leverandører, de mangler simpelthen kompetence til at tale om det her. Og det er årsagen til, at de ikke taler med kunderne om det. Det er simpelthen ikke uvilje. Men det, der jo er vigtigt at sige, det er jo, at man som kunde vil opfatte, at det er særdeles dårlig rådgivning, og det gør man også med rette. Og den dårlige rådgivning, den består jo i ikke præcis at forklare virksomhedens ledelse, hvad det er, de selv skal stå på mål for. Og ved ikke at have sagt fra over for virksomheden, hvis ikke de har gjort deres forarbejde tilstrækkeligt. Og ved ikke at have forklaret virksomheden, hvis ikke projektet er organiseret på den rigtige måde. Men tit og ofte, så oplever man jo, selvom der er en retssag, og man som kunde mener, man har ret i det, så ender en retssag aldrig med, at det er den ene, der har skylden. Man kan altid diskutere, var det leverandørens evne til at kommunikere, eller var det kundens evne til at forstå? Og det vil jo altid gøre, at man siger, at sandheden ligger nok et sted midt imellem. Jamen, hvad vil jeg gøre, hvis jeg havde en virksomhed, der skulle opstarte en digitaliseringsrejse? Jamen, inden jeg starter rejsen op, så vil jeg sætte mig ned sammen med ledelsen og blive enige om, at vi gør det, der er nødvendigt for at opnå succes i digitaliseringsrejsen. Og jeg vil have ledelsen til at acceptere, at de skal bruge deres nøglemedarbejdere i projektet. Og sidst men ikke mindst vil jeg kigge ind i, at alle de her balkontaler, som jeg tidligere har nævnt, de fungerer ikke som model. Så lad være med at tro, at vi kan komme hurtigt i mål. Så vil jeg sætte mig ned som ledelse og så sige, jamen har vi de fornødne ressourcer til projektledelse og som facilitator, og har vedkommende, der indeholder de kompetencer, tiden til at gøre det. Jeg vil også vurdere, om vi har IT-kompetence til stede, og jeg vil vurdere, om vi har kompetence til stede i forretningen, i de nødvendige funktioner, som bliver involveret i det her. Og sidst men ikke mindst vil jeg sætte mig ned og vurdere de 25 udfordringer, hvilket tror jeg kunne blive en risiko for min virksomhed. Og hvis ikke I svarer ja til det,
jamen så bliver I nødt til, i min optik, at blive ved indtil I siger ja til det hele. For alternativt, så kommer man forkert i gang. Ved mindre digitaliseringsrejser, der vil det tit og ofte kunne være en intern projektleder, som findes enten i IT-afdelingen eller i forretningens mellemledelse, der sammen med IT-leverandøren bearbejder de her ting og laver et oplæg til ledelsen. Og jeg vil selvfølgelig også gøre det med mindre rejse. Jeg vil sætte mig ned og lige vurdere, er der nogle tilskudsmuligheder til det her via SMV Digital. Ved større virksomheders digitaliseringsrejse, jamen der kan jeg sige med sikkerhed, at der bliver behov for at lave et projektkontor, hvis ikke man har det i forvejen, som indeholder de nødvendige ressourcer og kompetencer, som igen sammen med IT-leverandøren skal køre det her. Og ved begge, både mindre og større virksomheders digitaliseringsrejse, kan det måske være en idé med noget sparring, såvel til projektledelse som ledelse. Efter scopingen er sket, og det vil sige, nu er jeg henne og skal til i gang med løsningsanalysen, som er illustreret i projektmodellen her. Jamen der vil jeg sætte mig ned og sige, at de første 10 udfordringer, de bør være løst i løbet af fase 1, 2 og 3. Og hvis ikke de er det, så giver det jo tid til eftertanke. Hvis de er løst, jamen så vil jeg finde en leverandør, som har erfaringer med de forretningsmæssige behov og den forretningsmodel, vi indeholder. Og jeg vil vurdere deres projekt- og procesmodenhed, om den kan bibringe os noget som helst, har den det fornødne niveau. Og så vil jeg selvfølgelig tage de sidste 15 udfordringer og lægge foran IT-leverandøren og bede ham om at forholde sig til, hvilke af de her udfordringer vil han eventuelt hjælpe med at løse, og hvad vil hans indsats være i det. Og det er klart, at det kan være, at leverandøren melder positivt ind på nogle af dem, men det skal man ikke forvente. Og husk, at det er jo ledelsen, der har det ultimative ansvar for, at projektplanen indeholder de nødvendige aktiviteter til at håndtere de 25 væsentlige udfordringer, jeg har skitseret. Så hvis I fejler, jamen, så gå tilbage til foregående slide og se, hvad sker der. Og med dårlig rådgivning alt det her, det er ligegyldigt. En retssag ender sjældent med, at I får tilkendt fuld ret og alt tilbage osv. Det var det, jeg vil sige omkring digitaliseringsrejser. Vær klar til det. Jeg håber, I kan bruge nogle af informationerne, og I er selvfølgelig velkommen til at ringe, hvis I har behov for yderligere information for gennemgang. Tak for denne gang.